Det var at tage det skide låg og tage det op. Okay. Og gå lige ned og finde ud af, hvad vi skal spise, ikke? Okay. Så bliver jeg lige her prøve at få det af. Far? Ja? Kom lige. Okay. Hvordan får I så på igen? Tag det skide låg der på det skide lille hul. Ja. Den skal sidde fast. Hvad så med det lille hul? Det er jo bare brevsprækken. Hvad fanden? Hun finder det ikke komme derop. Far. Ej, så kan jeg da ikke lave pølser. Helt ærligt.